Hvad fuck var det? Det kunne være noget tungt, der faldt ned. Men det lød som døren. Robert, lukker du døren, da du gik ind? Jeg står her. Robert, lukker du døren? Jeg står her, jeg gik bare ind. Var der en af jer, der lukkede døren? Nu fucking stopper I, man. Jeg stod helt i frø. Men hvad fuck er det, der foregår? Det kan da ikke... Det kan jo bare være vinden. Slap nu af. Jamen, det kan simpelthen ikke være rigtigt. Der var en af jer, der har lukket døren. Det gider jeg simpelthen ikke. Det er ikke pisse sjovt, det der. Se noget. Det blæser jo slet ikke. Jeg synes ikke, det er særlig sjovt, dreng. Altså, det kan ikke... Det er jo ikke bare sket af sig selv. Det kan jo ikke være rigtigt. Okay, så det lige så der var, hvad der skete efter døren smækket. Så jeg tænker alligevel lige gennemgå, hvad det var, der egentlig skete. Sådan forhåbentlig komme til en eller anden form for konklusion eller en forklaring. Og så tænker jeg, at vi bare starter med det åbenlyse. Det er, at det skulle have været en af os tre. Men som I kan se, så står jeg jo med kameraet relativt langt væk fra døren. Det får jeg også at se lidt. Og så står Philip her til min venstre side, og så står Robert lige foran mig. Philip er den, der står længst væk fra døren, og er faktisk på kameraet, tror jeg, da det sker. Og Robert, han står så foran mig, som den tætteste på døren, men vi står alle sammen langt nok væk til, at det ikke kan være en af os tre. En anden væsentlig ting er, at faktisk så efterfølgende spurgte jeg Robert, om han lukkede døren, da han gik ind, og det gjorde han ikke. Han lod faktisk døren stå åben. Hvilket jo giver mest mening, fordi det ville have betydet, at døren først ville skulle åbnes, og så bagefter skulle smækkes. Så det giver jo mening, at døren var åben. Det der er med den dør, nu spoler jeg lidt frem, det er, at den åbner, som I kan se her, åbner den udad. Og det vil jo betyde, at det, der skulle have smækket døren, vinden i det her tilfælde er nok det, man vil forklare den på, ville skulle være så kraftig, og den skulle være kommet udefra, fordi gennemtræk ville ikke kunne hive døren på den måde. Og der var, så vidt jeg husker, heller ikke noget gennemtræk. Der var super vindstille, og det generelt bare stille. Det var der også udenfor. Der var ikke nogen vind overhovedet. Det kan jeg også gå tilbage i den gamle video og se, eller høre, kan man vel egentlig også. Så, altså, den er sgu lidt svær at forklare. Jeg vil jo nok ikke gå så langt at sige, at det er paranormalt, eller at det er spøgelser. Men det er jo lidt... Det er jo lidt underligt. Det er lidt mærkeligt, ikke? Og det er en smule pudsigt. Vi kan også bare gejle en stemning op, og så var det vinden eller en langsom lukkende dør. Men det er alligevel en lille smule interessant, ikke?